Han tilbød frakken sin til en skælvende kvinde på busstoppet, uvidende om, at hun var en administrerende direktør, som skulle forandre livet hans for altid. Vinden skar gennem New York City som et skarpt blad. Snøen, som faldt jævnt og trudt fra en jævnt grå himmel, dækkede fortavene med et hvidt tæppe og dæmpede den vanlige brølingen af metropolen i en tung og højtidelig stilhed. På et busstop i det næsten øde, flimrende gatelygterne sat Henry sammenkrøbet i en slidt olivengrøn jakke med en slidt manilamappe klemt mod brystet. I 9LO det 5 CV'er, 5 stille afslag. Han pustede sagte ud, og så pusten for tætte C i den kølige natteluften, 46 år gammel. Tidligere bygningsingeniør, enkemand, far, og mens hjemløs. Hver af disse mærkelappene, andet på ham medvægten af snøen, som samlede se ved fødderne hans. Det røde lyset fra et apotek i nærheden blinkede klokken 20:40. Bussen var forsinket. Kulden havde allerede sivet gennem de slidte støvlene hans. En kølig fugtighed krøb op over benene hans. Så, gennem snødæppet dukkede en kvinde op. Hun så ud til at være i begyndelsen af 30'erne, iført et formelt skørt og bluse, ingen frak, hælene klikkede mod asfalten. Det vorte hårdt hendes hang til ansigtet, armene hendes var tæt om sæg. Hun stod under den samme markisen, pusten hendes var overfladisk, hænderne hendes skalv synlig. Henry prøvede at ikastere, men tilstedeværelsen hendes var slående, ren polert, men tydelig idende i den bitende kulden. Hun gned sine bare hænder mod hver andre, et nyt forsøg på at skabe varme. Han så bort, bare ender en nat, bare ender en bus til ingensteds. Men så ulte vinden, et specielt voldsomt vindkast. Hun krympede sig, krøb innover, og Henry så på hende igen. Jakken hendes var ikke myge, men den var noget. Han kunne beholde den på, være stille, være som alle andre, men det gjorde han ikke. Uden et ord trak han på skuldrene og tog af C-kåben. Kulden bed ham hardt. Han tog et skridt mod hende og rakte det ud til hende. Skræmt sagde hun, "Du trænger ikke at gøre dette." Henry gav ham et slitent smil. "Jeg har mistet nok i dag. Dette frak, det er det eneste, jeg har igen at give." Hun nølte. "Men du trænger den mere, end jeg gør." Likevel lagde han forsigtigt over skuldrene hendes. "Ikke i kvæld." Varmen overraskede hende. Stoffet lugtede såbe, kanskje kaffe, komfort. Hun elskede det. Han trak hende nærmere, uden at udsætte det. "Tak," hviskede hun. Han nikkede og krydsede armene for at få varme. De satte i stilhed, mens snøen faldt rundt dem. Efter et øjeblik snudede hun se mod ham. "Hvad hedder du?" "Henrik." "Jeg er Claire." "Hyggelig at møde dig, Claire." Hun så på ham. "Du skulle ikke have givet mig jakken din." Han smilte svagt. "Sandsynligvis ikke, men jeg kunne ikke bare lade dig fryse." Den lave rumlingen fra en bus brød stilheden. Frontlygtene trængte gennem snøen idet den nærmede sag. Claire bevægede sig mod den afsnudede sag. "Har du noget sted at dreje?" Henry trak på skuldrene. "Et sted," sagde han, uden at forklare, at det var baksædet på en rusten pick-up bag et lager. Hun stak hånden i væsken og gav ham et kort. "I tilfælde du trænger noget." Han tog det og puttede det i kufferten uden at se. Han havde ikke forventet at bruge det. Folk sagde slikke ting hele tiden. De fleste mente det. I kan ikke nå af en Claire klatrede op på bussen, så se tilbage igen, med frakken omsluttet hende som en rustning. Henry så på til bussen forsvandt i snøen. Alene igen skalv han, ikke af kulde, men af noget andet. Noget lite, stille, kraftig. Han så op på himlen, der ritter ned på den tomme gaten. "Kanskje i morgen?" hviskede han, snudede se og gik ud i natten. Henry gik sagte gennem de stille bakgatene, snøen knirkende under de slidte skoene hans. Det var ingen grund til at haste, ingen ventet, ikke noget lys igen på i et vindue, bare den kalde fortroligheden av ellastebilen hans parket bak et gammelt el-lagerhus i utkanten av byen. Han tog den igen lidt efter klokken 9. Den gamle Chevyen fra 1998 var rusten, varmeren for længst død. I forsætet var det et redetæpper, en pute i hjørnet og en matbox gemt under dashbordet. Han gik i enden uggedøren og satte se stille. Fra handskerummet drog han frem en LED-blikboks og åbnede den. Inde var et falmet fotografi.
Kone Hans Lily strålte, og sønnen Hans Noah på omtrent 7 år smilte skævt. Godnat, Lily, hviskede Henry. Godnat, Noah. Han lente se tilbage, blikket festet i taget, og lot mindene skylle over se. Han havde engang været Henry Miles, en bygningsingeniør. Han byggede ting, skoler, hus, sygehus. Han havde en kone, som underviste i barnehage, som LO ofte, selv når livet var hardt. Sønnen hendes fik hende til åle, glad og ufiltreret. De var ikke rige, men de var lykkelige. Så kom kræften. Da de fandt den, var den stadium 4. Lily var borte inden 9 måneder. Henry sluttede jeg åben sine år tage vare på hende. Så faldt alt i grus. Regningerne hobede sig op, sparepengene tørkede ind. Han solgte huset, flyttede Noah til mindre og mindre lokaler helt til det ikke var noget igen andet end el-astebilen. Ligevel prøvede han at beskytte sønnen sin. Han forvandlede baksættet til et romskib, hermetisk suppe til eventyr, parkeringspladsen til bakgården sin. Hver morgen gik han med Noah til skolen, glatbarbert og med skjorten gemt i NN. Hvorfor klipper du fortsat håret? Spurgte en krisecenterarbejder engang. Henry smilte. Fordi sønnen min må tro, at ting kan blive bedre, og jeg må se ud, som om jeg tror det også. Han jobbede med alt, han kunne finde. Flyttede møbler, fiksede takrender, fejede byggepladser. Det var ikke nok, men det holdt dem sammen til i fjor høst. En socialarbejder greb ind. Han sagde, det ikke var trygt. Han sagde, at Noah trængte stabilitet. Henry kranglede ikke. Han vidste, at de havde ret. Med tårer i øjnene signede han papirerne, klemte sønnen sin og lovede. Det var alt for nå. Jeg kommer tilbage for dig. Siden dengang har hver dag været en opoverbakke. Han sendte ud CV'er, stod i kø på jobmesser, job, tog notater på gratis workshops, studerede koder på biblioteket. Han byggede en plan, sagte og stille. I kvæld virkede den plan længere under end nogensinde. Fortsat siddende i den kalde lastebilen sin, gned se på armene for at holde varmen, tænkte han på klager. Så kaldte hun så ud, hvor overrasket hun blev, da han tilbød hende frakken sin. Han vidste ikke, hvorfor han havde gjort det. Kanskje fordi hun mindede ham om Lily, eller kanskje han bare trængte at føle, at han fortsat kunne gøre noget godt, at han fortsat var manden, som gav mere, end han tog. Utenfor fortsatte snøen at falde. Henry trak et tæppe over sig, lente sig mod det kalde vinduet og lukkede øjnene. Han havde ikke mye, men han havde fortsat sig selv, og for at løbe måtte det være nok. Claire steg ind i den elegante el-opbyen i el-ejlighedsbygningen sin. Varmen omsluttede hende som et mygt tæppe. Dørvagten hilste hende med. Et høfligt nik, men hun lagde knapt mærke til ham. Hælene hendes klikkede mygt mod marmorgulvet, mens hun gik mod hejsen. Fortsat tæt pakket ind i jakken, den fremmede havde givet hende. Hun havde det ikke tænkt at tage imod den, men manden, Henry, havde insisteret med et blik, som stilnet enhver protest. Når hang jakken klønede rundt hende, for stor og slidt, men varmere end noget, hun havde brugt på mange år. Hun gik ind i toplejligheden sin i 8. etage og blev umiddelbart mødt af stilhed. Ingen tv, ingen musik, ingen latter, bare summingen fra moderne apparater og den fjerne ulingen fra vintervinden gennem tykt glas. Claire satte væsken sin på bordet i gangen og tog sagte afse i jakken. Hun skulle akkurat til at lægge den til side, da fingrene hendes berørte noget i inderlommen. Nysgerrig rakte hun hånden ind og drog frem et brættet ark. Det var slidt, hjørnene krøllede, tilsmuset affingeraftryk og alder. Hun brættede den forsigtigt ud. Det var en barnetegning lavet af farvestifter. 2 strækfigurer, som holdt hænder under en skæv sol. Den ene var mærket Papa, den andre Meg. Et lille hjerte svævede mellem dem. Nederst, med takkede håndskrift, stod ordene: Jeg elsker dig, Papa, Noah. Claire frøs til. Hun stirrede på tegningen. Ordene blev uklare foran øjnene hendes. En frysning gik gennem kroppen hendes, og hun satte sig på kanten af sofaen, i arken fortsat i den ene hånden, billedet i den andre, halsen stram. Noah. Navnet sat fast i tankene hendes som indtårn. Måtten Henry holdt mappen på, trætheden i hans øjnene, tyngden i stemmen hans. Alt gav mening nu. Dette var ikke bare en mand, som havde givet ham frakken hans. Dette var en far.
En far, som fortsat bar en del av sønnen sin tæt ind til hjertet. En far, som ikke havde noget, men likevel valgte at give. Hun så seg rundt i lejligheden sin. Stedet var pletfrit. Højt under taget, designermøbler, glasværker, ikke en eneste bilramme eller personlig præg. Et rum designet for succes, ikke varme. Claire bredte tegningen forsigtigt sammen og lagde den i fanget. Så, uden at tænke, trak hun frakken tæt ind til C og klemte den tæt i enden til brystet. Han lugtede fortsat vagt af noget kendt. Kanskje vaskemiddel, kanskje minder. Og pludselig, uden for varsel, fyldte tårerne hendes øjne. Hun havde ikke grådt på årevis, ikke egentlig. Ikke siden hun var en liten jente, kald og sulten, siddende på trappen til en kirke og ventede på, at nogen skulle lægge mærke til hende. Den kvelden lagde nogen mærke til hende. En mand med venlige øjne og et verbit ansigt. Han tog af sig frakken og slyngede den rundt skuldrene hendes. Han sagde ikke myge, bare smilte og sagde, at det ville gå bra med hende. Det var den første venlige handling, hun kunne huske, første gang hun følte sæt. Hun så aldrig manden igen, men det øjeblikket forandrede alt. Claire snufsede og tørkede sig overkindet med håndbakken. Hun var ikke den samme jente længere. Hun havde kommet ud af fosterhjemssystemet, sat sig gennem college på stipend og ren beslutsomhed, bygget Infinity Group fra en enkelt ABD til et af de mest indflydelsesrige teknologiselskabene i verden, Østkysten. Hun havde tjent hver eneste dollar, hver eneste præmie. Men et sted undervejs havde hun glemt, hvad det betydede at trænge, hvad det betydede at give. Den kvelden mindede en fremmed hende på det. Hun så ikke ind på tegningen, på det lille hjertet, som dirrede blandt strækfigurerne, der etter på frakken i armene hendes, vældig stor, vældig slidt, men tung af mening, og for første gang på længe gråt Claire Langston. Ikke fordi hun var knust, men fordi noget inde i hende var blivet forsigtig og vakkert knust. Næste morgen satte Claire ved skrivebordet sit med en urørt kop kaffe, som kølte sig ned ved siden af hende. Horisonten strakte sig uendelig langt bak gulv til takvinduerne på kontoret hendes, men blikket hendes var festet på den krøllede tegningen i hånden hendes. Kantene var slidt nå af og blev brættet ud og sammen, igen som om hun prøvede at memorere hvert eneste farvestiftstryk. Hun havde knapt sovet. Hun fortsatte og gentog kvelden før. Morten Henry havde tilbudt hende sin eneste frak uden at nøle. Den stille værdigheden i stemmen hans, smerten, bak det slitne smilet hans. Noget med ham hjemsøgte hende. Ikke bare venligheden. Men tristheten han prøvede så hardt at skjule. Hun stak hånden ned i den øverste skuffen på skrivebordet sit og drog ud en el i den sølvklokke. Øjeblik senere kom assistenten hendes, Rachel, i NN. Ja, fru Langston, jeg trænger, at du hjælper mig med at finde nogen, sagde Claire med en rolig, men bestemt tone. Rachel blunkede. Selvfølgelig, hvem? Claire nølte et øjeblik. Han hedder Henry. Jeg har ikke noget etternavn. Han var på busholdepladsen. Ved 56th og Madison i går kvæld rundt kl. 20:30. Han gav mig jakken sin. Jeg vil finde ham. Rachel så overrasket ud, men nikkede. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Og Rachel dette forbliver mellem os. I løbet af de næste dagene blev Claires instruktioner udført med stille effektivitet. Timetennis, som var vant til at finde undvigende udviklere og ettertragtede el-edere, vendte nu opmærksomheden mod færdigheder til at rekonstruere livet til en mand, som el-evede i skyggene. De plukkede optrafikkameraoptag fra nærliggende kryds. Henrys skikkelse dukkede op kort, uskarpt og sammenkrøbet. De sporede busrutene, som stoppede i det område, da Claire gik ombord. Endelig kom Rachel tilbage med en tynd mappe. Han hedder Henry Miles, sagde hun. Han var bygningsingeniør før. Ingen nylige arbejdserfaringer. Jeg fandt nogle indlæg på netforum, da han spurgte om ledige stillinger. Han opgav et kontaktnummer knyttet til en forhåndsbetalt telefon. Ingen permanent adresse. Claire bladede gennem sidene. En kopi af et gammelt førerkort. En LinkedIn-profil frosset i tid. En byggetilladelse, som for længst havde udløbt. Hvor er han nå? Spurgte hun, Clara. Rachel nølte. En av gutta våre så ham igår, när sörenden av Bronx. Det står en gammel pickup parkeret bak et lager. Han har blitt sett komme og gå, mens han sover i den. Claire rejste sig. Jeg vil dra dit. Claire, er du sikker? Rachel nølte.
Vi kan sende nogen fra komme bort til ham eller bringe ham hit. Nej, afbrød Claire. Dette er ikke et møde. Det er personligt. En time senere satte Claire bak i en svart sætten, mens den svingte genomgav der langt fra styrerum og glastårn. De passer det lukkede butikfacader, graffitidækkede vægger og folk, som bevægede sig med bød hovedet mod kulden. Chaufføren stoppede nær eller agerede. Claire så den umiddelbart. Den gamle Chevyen krøb sammen i skyggene. Snøen håbede se rundt dækkene. Det så ud, som den ikke havde bevæget sig på flere dage. Hun gik ud i kulden. Luften lugtede rust og vådt beton. Hælene hendes knaskede mygt mod grusen, mens hun gik sagte mod lastebilen. Gennem frontruten kunne hun så vidt skimte en skikkelse i forsætet. Da hun nærmede sig, knirkede døren op. Henry gik ud og blunkede i dagslyset. Han så på hende med forvirring først, så genkendelse, ansigtsudtrykket hans ændrede sag. Forvirring, forsigtighed, så noget sammenlignet forlegenhed. Clara, sagde han, stemmen hans tyk af søvn og overraskelse. Hun sendte et lite, usikkert smil. Hallo Henry. Han så ned på sig selv, på de krøllede klærne sine, de snødygte støvlene sine, lastebilen bak se. Hvad gør du her? Jeg kom for at finde dig, sagde hun enkelt. Han rynkede panden og krydsede armene. Hvorfor? Hun nølte. Fordi jeg ikke klarede at slutte at tænke på, hvad du gjorde. Den typen person, som giver sin eneste fragt til en fremmed. Henry latter bittert. Du trængte ikke at spore mig op for det. Et takkekort ville have gjort susen. Det handler ikke om taknemmelighed, sagde hun. Det handler om at ikke lade noget godt forsvinde uden at blive set. De stod et langt øjeblik i stilhed. 2 mennesker fra forskellige verdener, ført sammen af en usandsynlig handling i en bittende vind. Henry pustede endelig ud. Kom du helt hit bare for det? Claire nikkede. Ja, og kanskje til noget andet. Næste gang Claire så Henry, satte han bød over en hav med betonblokker på en byggeplads i udkanten af Queens. Hun havde ventet i bilen sin i 20 minutter og set på afstand, mens han bevægede sig stødig og lydløst, lastet, stablet og løftet i den bittende kulden med beslutsomheden til en mand, som er vant til at blive ignoreret. Da han stoppede, gik Claire ud af bilen og gik mod ham. Henry så op og tog en to-to-se-tur. Han rejste sig raskt og børstede støvet af bukserne sine. Claire. Hallo igen, sagde hun med et lille og ægte smil. Hvad gør du her? Hun rakte ham en kop kaffe, hun havde medbragt. Jeg tænkte, du kanskje ville have noget varmt. Han tog det nølende, og øjnene hans granskede hendes. Du trængte det virkelig ikke. Jeg ved det, men jeg ikke ville gerne. Kunne du blive med mig bare et øjeblik? Jeg vil gerne vise dig noget. Henry så ned på arbejdsskoene sine, deretter på formanden i det fjerne. Jeg har fortsat nogle timer igen på skiftet mit. Jeg har allerede snakket med ham, sagde Claire. Han sagde, at du havde et interview. Øjenbrynene hans hævede sig. Jeg har ikke noget interview. Nå har du det, svarede hun. De ankom Infinity Groups hovedkvarter, og Henry nølte i lobbyen, der marmor, og ser på de enorme glasvæggene, den polerte kromen, den ustandslige summingen af folk i dress. Jeg hører ikke hjemme her, så han stille. Claire snudde sig mot ham. Bare kom op. De gick in i ett privat konferensrum med gulv till takvinduer som vände ut mot byens skyline. Så vad handlar det om? Dette, spurgte Henry. Det handler ikke om kåpen, sa Claire. Jeg beholdt den. Den er min nå. Jeg kom, fordi du mindede mig på noget, jeg havde glemt. En version af mig selv, jeg havde begravet under overvis med styrerum og tidsfrister. Du mindede mig på, at ægte forandring ikke altid starter med innovation eller strategi. Nogle gange starter det med venlighed. Claire, jeg er bare en fyr, som prøver at overleve, og det er netop derfor, jeg tog dig med hit. Hun skled en mappe over skrivebordet mod ham. Indi lå et jobtilbud. En ny titel. Konsulent for kulturelle og menneskelige værdier. Henry lå klønete og ristede på hovedet. Claire, se på mig. Jeg har ikke en grad i psykologi. Jeg blev ikke uteksamineret fra Harvard. Jeg sover i en pick-up. Du var ingeniør. Jeg har ikke bygget noget på flere år. Du skabte et øjeblik, jeg aldrig vil glemme, sagde Claire lavt. Dette er ikke veldedighed, fortsatte hun.
Dette er en rolle bare du kan. Fylde. Du ved, hvordan det er at være usynlig og blive overset, og alligevel stod du i kulden og gav din næste frak til en fremmed. Det fortæller mig mere om lederskab, end nogen CV nogen gang kunne. Han åbnede munden, lukkede den og slet med ufine ord. Jeg er ikke kvalificeret, sagde han til slut med lav stemme. Claire lente sig fremover, blikket hendes var urokkelig. Du trænger ikke en grad for at lære folk at bry sig, for du laver det hver dag. Du trænger ikke kvalifikationer for at lære folk, hvordan de skal være. Snille, for du har levet det, og det er stærkere end noget, du kan sætte ned på papiret. Henrys hals snørte se. Han så på frieriet, så tilbage på hende. Og for første gang på flere år kendte han noget blafre. Ind i sag. Ikke frygt, ikke nederlag, men håb. Råt, uvandt, skræmmende håb. Henry satte alene på bænken uden for den imponerende kontorbygningen med jobtilbuddet uopnået i fanget hans. Frygten greb ham, tjent og stram, viskede grusomme ting han vidste godt. Hun er bare hyggelig. Dette er ikke ægte. Du kommer til at ødelægge alt. Det gør du altid. Han så ikke Claire forlade bygningen, før hun satte sig ved siden af ham i stilhed. Du åbnede den i kø, sagde hun lavt. Jeg troede ikke, jeg trængte det, svarede han med en tør latter. Jeg ved allerede, hvordan det ender. En som mig ender i KK op på et sted som dette. Tror du, jeg gav dig et tilbud af medlidenhed? Jeg tror i KE, jeg hører hjemme i din verden. Claire rejste se. Bliv med mig. Bare i en time. Ingen dresser. Ingen møder. Bare stol på mig. Mod magefølelsen rejste han sag. De kørte i over 30 minutter. Væk fra byens glitrende tårn og ind i en roligere del af byen. Til slut stoppede de foran en beskeden rød murbygning med en falmet grøn markise. Et maltskilt lød Thomas' sted. Et trygt sted for alle barn. Henry fulgte efter hende i enden. Væggene var lyse, dækket af håndaftryk, malte dyr og citater om venlighed. Luften lugtede af farvestifter og varmt brød. Latter rungede ned over gangen. Barn i alle aldre var spredt ud over gulvet, og de lagde puslespil, læste og lægte. Dette stedet, sagde Claire stille, er opkaldt efter manden, som reddede mig. Jeg voksede op i fosterhjem. En nat rømte jeg. Det var i Skalt. Jeg var 12 år gammel. Jeg krøb sammen uden for en kirke og ventede bare på daggry. Hun tog en pause. Han fandt mig. En gammel mand, som hed Thomas. Han gav mig frakken sin, sat hos mig hele natten, stillede ingen spørgsmål, bare blev. Jeg så ham aldrig igen, fortsatte Claire. Men i det øjeblikket var det som om nogen rakte en hånd i mørket og sagde, du betyder noget. Jeg bygde dette stedet på grund af ham. Hun snudede se for at se på Henry. Og forrige uge nogen andre gav mig en frak. Han vidste ikke, hvem jeg var. Han bad ikke om noget. Han bare gav det. Du minder mig om ham, sagde hun. Ikke på grund af, hvad du gør mig, men på grund af, hvem du er. Jeg trænger ikke, at du skal passe i i et rum. Møder Henry. Jeg trænger, at du minder folk på dette. Hvad det vil sige at bry sig. Henry svarede ikke med ord. Øjnene hans var våde. Han så ned og prøvede at blunke dem bort, men de kom ligevel. Stille, ubevogtede tårer. Og så nikkede han. Ikke for jobben, ikke for lønslippen eller titlen, men fordi han for første gang på flere år følte det slik. Han var fortsat nødvendig, fortsat nyttig, fortsat menneskelig. Han stod midt i et rum fuldt afglæde og atter. En enkelt tåre rant ned over det verbitte ansigtet hans, ikke af tristhed, men af den dybe lettelsen over at indse, at han fortsat betydede noget. Henrys første dag hos Infinity Group startede ikke med fanfare. Det var et stille møde i et lille glasrum med nogle skeptiske afdelingsledere. Claire introducerede ham enkelt. Dette er Henry Miles. Han er her for at hjælpe os med at bygge noget mere meningsfuldt end bare profit. Henry begyndte med at dele historien sin ærlige biter. Hvordan det var at miste alt og vågne op i en iskald lastebil. Og komme med en i-job-interviewer velvitende om, at skoene dine havde hul i seg. Vælg venlighed uansett. Lidt efter lidt. En forandring begyndte. Ansatte begyndte at opsøge ham. Henry lyttede, og når han snakkede, tilbød han ikke alle løsninger.
Han tilbød perspektiv. Du, den er ikke ødelagt, sagde han engang til en ung programmerer. Du er bare slitten, og at være slitten betyder ikke, at du er svak. Det betyder, at du bryder dig for længe, uden at nogen bryder sig tilbage. Den frasen endte op klistret på kontordøre, trykt på kaffekrus. Claire så på frahjørnekontoret sit. Hun så, hvordan samtalen i pauserummet forandrede sig. Hvordan latteren kom tilbage. Hvordan produktiviteten øgte, ikke på grund af pres, men fordi folk følte sig set, udenom jeg op, begyndte livet at genopbygges. Med Claires hjælp klarede Henry at betale for skud på et beskedent hus i Brooklyn. Det var ikke mye, men det havde en veranda, et hagebed og vægger, som ikke ristede i vinden. Vigtigst af alt, det var plads til Noah. Noah, som nu var førsteårsstudent på et lokalt universitet, flyttede tilbage til Faransin. Deres første middag i det nye hjemmet var en enkel middag med spaghetti og hvidløgsbrød. Du har tjent formålet dit løfte, sagde Noah den kvelden med tårer i øjnene. Henry svarede ikke med ord, men blikket i øjnene, han sagde alt. Når det gjaldt Claire, så hun og Henry hverandre næsten hver dag. Først handlede det om job. Så, uden at prøve, blev det mere. Sammen luncher, ture til T-banen. Helgekaffe blev til kvælder med AC på gamle filmer. De var to personer, som havde brugt år på at bygge en rustning rundt C, bare for at finde trøst i det stille selskabet til nogen, som ikke bare om noget mere end tilstedeværelse. En ettermiddag på taget af bygningen, mens hun så. På solnedgangen, sagde Claire lavt. Du forandrede dette stedet, Henry. Han lå. Nej, jeg bare mindede dem på det, de allerede vidste. Og det mindede mig også på det. Henry havde netop fuldført et værksted om modstandskraft, da en ung mand blev i genetter, at alle andre havde godt. Jeg ville bare sige noget, sagde han med skælvende stemme. Forrige måned skulle jeg give op på alt. På livet, mener jeg. Men så hørte jeg dig snakke, og det stoppede mig. Du sagde noget om, at folk i koke trænger at blive fikset. Det trænger bare at blive hørt. Hvis det ikke var for dig, tror jeg, i koke jeg ville været her. Henrys bryst snørte sig sammen. Han lagde en hånd på den unge mandens skulder. Jeg er ikke så glad for, at du er det. Lobbyen til Infinity Group havde aldrig set slik ud før. I stedet for banner med kvartalsvise milepæler, var det mørke hvide gardiner, el-ys-lænker med varme el-ys og et stort skilt, hvor det stod One Kindness Day. Midt på scenen tog Claire Langston talerstolen. Denne dagen handler i KK om målinger, begyndte hun. Det handler om øjeblik. For et år siden stod jeg på et busstop i iskald kulde, alene, slitten og mere fortabt, end jeg kunne have forestillet mig. Og så en mand, jeg havde aldrig mødt, gjorde noget, som ingen andre gjorde den kvelden. Han gav frakken sin. Hun snudede se mod et staffeli ved siden af seg og fjernede dukken, som dækkede det. Der, bak en glasramme, lå den samme kåben, frynsede i ærmene, falmet efter mange års bruk, men bevaret som noget hellig. Under den, på en bronzeplaket, stod ordene: en liten god gerning kan omskrive et el-iv. Clares stemme vaklet el-it. Den handlingen forandrede i KK bare kvelden min. Den forandrede hele el-ivet mit. Og i dag hedrer vi i Kebare det øjeblikket, men manden, som gjorde det muligt. Henry, kan du komme hit? Henry rejste sig sagte til applaus. Han gik op på scenen. Claire stak hånden i lommen og drog ud en liten konvolut. Denne tilhører dig. Henry åbnede den. Indi lå skjøtet til det nye huset hans, gisprunget gennem mængden. Claire lænte sig fremover med et smil. Slut. Og sove i pick-up-lastebiler. Rummet brød ud i applaus igen, men Henry løftede hånden. Egentlig har jeg noget også, sagde han, og stak hånden sagte ned i jakkelommen. Op af den drog han ud en liten, enkel slidt aske. Du sagde, at denne kåben forandrede livet dit. Han så på Claire med bankende hjerte. Men du forandrede mit. Han åbnede æsken. Inde var det en sølvring. Jeg opbevarede den i lommen, sagde han med skælvende stemme. For hvis det er noget mere værdifuldt end denne kåben, så er det dig. Claire Langston, vil du gifte dig med mig? Et øjebliks stilhed. Så lå hun, en myg, kvalt, vakker lyd, og nikkede gennem tårerne. Ja, selvfølgelig gør jeg det.
En måned senere giftede de sig. Ceremonien fandt sted hos Thomas Anstedet. Barna lagde papirblomster. Stolene var ikke i samme stil. Kakken var laget af en af Henrys mentorpraktikanter, men rummet glødet af noget, som ikke kunne købes for penge. Claire havde på se en enkelt hvid kjole. Noah stod ved siden af faren sin som forlover. Gæstene var frivillige, kolleger, folk fra krisecentre og dusinvis af unge ansatte, som engang sat på Henrys ilde kontor og lette etter mening. Under øftene holdt Claire Henrys hænder. Du gav mig engang en frak, sagde hun med klar og sikker stemme. I kveld giver jeg dig hele livet mit. Ordene hendes faldt over rummet som så lys, gennem et glasmaleri. Mygt, strålende, uforglemmelig. Henry klarede, I kan jo snakke, han bare nikkede. Tårerne rent ned over kinderne hans. Modtagelsen spredte se ud på gårdspladsen, hvor barn løbbarbeint og lyslænker dansede i skumringen. No toket bild. Henry og Claire, side om side, hadde hans på skulderen hans, armen hans rundt han. Og ved siden af dem, piet staffeli, den gamle kapien, still, slit og nu adida ligger. Det bildet vil cirkulere. P nettet, et symbol p vorden noespankelt som venlight kan. Streksegat I kalden og omskrive out. Historien deres minner os om at venlight ik krever perfects John. Per tilsted evros, berhjert.